så starter vi bare. Filmer den? Er I sikker på, den filmer? Hvorfor ja, lyser den ikke grønt eller noget? Hvad så allesammen, og velkommen til den her video her. Jeg siger bare mus. Vil du sige noget også? Nej. Balam. I dag der sidder vi simpelthen med Rebecca og Musle. Så sidder vi simpelthen med en masse forskellige ting her foran os. Og det er simpelthen fordi, at vi skal lave en smoothie challenge. Hvad så? Der er lidt ostepops, frosne ærter. Nej, det er det ikke. Granatæble. Og vi har faktisk lavet sådan en mad-challenge her før. Sidst vi gjorde det, det var med Morten Mønster. Og der lavede vi simpelthen en pizza challenge, hvor du simpelthen nogle forskellige ting, man skulle putte på sin pizza. Og i dag gør vi det samme, bare med pigerne. Og så er det forskellige ting, man skal putte i sin smoothie. Og vi har altså nogle lækre ting, som man normalt plejer at putte i en smoothie. For eksempel sådan de her bær. Men så har vi altså også nogle klamme ting, for eksempel som ostepops eller ketchup her. Og makrel har vi også, for det er rigtig ulækkert. Ja. Vi har en skål her med nogle numre i, så er der altså nummer på hver eneste af de her. Så trækker man et nummer, og så får man altså det nummer, der står her, og det skal man altså putte i sin smoothie her. Så det er to kopper her, som man putter den i. Hvorfor så er der kun to, når vi er fire? Fordi vi er to hold. Det er altså drengene mod pigerne. Lige præcis. Så er reglerne forstået? Ja. Er reglerne forstået? De mest simple, nemme regler i verden. Der sidder fucking mange rigtig børn. Mange små børn derude, som ikke fatter en skid i den her video her. Det er præcis. Men inden den video starter helt, kan vi så ikke se, om vi kan komme op på 8.000 likes! 8.000 likes på den her video her, det kunne være fuldstændig fantastisk! Og så skynder du lige herned og tryk subscribe til kanalen, det vil gøre os rigtig, rigtig glade. Vi har lavet en video på hver af vores kanaler, så hop ind og se deres video bagefter den her video. Men jeg tænker, at vi kan trække spillet meget længere. Lad os hoppe ind i den her video her. Lad os komme i gang. Skal vi prøve at hoppe ind? Skal vi prøve at hoppe? Man kan godt se Jus lidt. Ej, der hoppede vi lige yes. Der. Ej, hvor dejligt. Ja. Det var lækkert. Det var godt. Sten, stærk papir. Hey, du kan det er på nu, I trækker? Vi går efter etteren, eller... Og I trækker det første nummer her. Vi lægger det bare ned. Lige, lige ned igen. Det er nummer 3. Nummer 3, det er Ostepops! Det er ulækkert i smoothie. Nå, så hælder I Ostepops op lige her. Og lækkert. Så der. Ej, det er lidt for mange. Det er lidt for mange. Ja. Tilbage med dem. Så er der altså kommet Ostepops i glasset. Så er det. Okay, så er det vores, du skal trække et nummer. Vi lukker øjnene, så trækker jeg et her. En toer! Nummer 2! Nej, det er løgn! Hvad er nummer 2? Hvad er det? Åh, oh, banan! Yes! Yes! Så har vi trukket bananen. Hvor lækkert. Hvad var det nederen? Lad os få banan i. Det er jo godt i en smoothie. Det er banan jo. Sådan der. Banan. Okay, piger, så er det jer. Kom så, Bix. Kom så, Bix. Bær. Kom så, Bix. Bær. Det er nier. Nier. Det er okay. Lækkert i med det. Okay, nu Pina har så fået en lækker ting, som er frugt. Det er jo lækkert, det plejer man på det smoothie. Og en ulækker ting. Vi håber på det bedste her. Nu trækker jeg. Nu trækker jeg. Nu trækker jeg. Tag en god ting. Kom nu. Oh. Nummer 10. Ja! Hvad siger I så med bananer og hvad er det der? Okay, vi har simpelthen trukket syltet agurker. Giv mig en gaffel, altså. Vi skal simpelthen ikke have saften med. Jo, det skal I. I skal have alt det, der er med i bananen. Ja, vi åbner den her. Bare have en god portion. Ja, fordi... kom med nogle flere. Det gør det også lidt syrligt. Det er måske meget lækkert. I stedet for citron, så kan vi jo bruge... Også lidt sødt, så får jeg lidt grønt i, ikke? Jo, præcis. Ja, det er rigtigt. Lige lidt saft. Lidt saft. Ej, prøv at se, hvordan det ser ud med banan. Ej, det er ulækkert. Piger, så er det simpelthen jer. I skal trække jeres tredje ting, I skal ikke. Kom så, træk nummer 1 til 7. Åh, Jose har trukket. Nummer 8. Nummer 8. Det er ketchup! Sådan, er I klar da? Det er endda den dårlige ketchup. Nej, ketchup. Nej. Der kan godt komme en chat mere i der. Lidt mere. Du skal ikke overdøve den gode ostepopsmag. Nej. Okay, godt. Jamen, så fik det ketchup i. Så er det vores tredje ting her. Vi har simpelthen trukket nummer 5. Ej, for helvede. Yes! Ej, hvor lækkert. Nummer 5. De aflange ting, dreng. Vi har fået de her pølser her. Ej, det er virkelig lækkert. De ser så klamme ud, ikke? Så lad os gøre det. Der skal lige lidt flere i, hvad? Jeg er i gang, jeg er i gang. Så fik vi altså de her små pølser i her. De var også egentlig gode, altså. Men hey. Ja, de er faktisk gode. Piger, så er det jer. I skal have jeres fire ting i. Vi har to joker herude, de er blevet trukket endnu. Træk den forbandede syver. Det er en super! Det er simpelthen jordbær, frosne jordbær. Broderen, ej, på duft. Ej, det er lækkert. Ja, ja. Det kan godt lige komme lidt ekstra. Ej, rolig okay. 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 Så er så banker man det lige lidt sammen, ja. Åh, kold. Så er det vores tur. Nu skal vi fandme ja, trække noget godt. Nu skal vi. Der er to gode ting tilbage. Ja, og så er der makrel. Det skal vi fandme ikke have, mand. Kom så. Kom nu. En 4. Yes! Mango! Yes! Woohoo! Puh, vores ulækker indtil videre. Pølser og det der. Ej, det var lækkert. Piger, I skal tage jeres sidste ting, I skal putte i, ud over joker selvfølgelig. Lå mig nu. En sekser!
makrel. Du elsker jo makrel. Åh, oh, yes. Ej, det bliver lækkert det der, det kan jeg mærke. Der kan ikke være så meget i vores spil, så bare tag en lille smule. Ej, jeg synes det mere i, mand. Sådan, det er godt. Vi kører videre her, vi skal have vores sidste ting i udover joke. Husk ikke at kigge, Oscar. Ej, du har lige fat i en der. Ja, du har lige fat i en der. En joker! Okay, woohoo! Så det vil altså sige, at vi må vælge imellem den her eller den her. Hvad fanden skal vi tage? I elsker øl. I skal have en øl. Tag selvfølgelig med. Tag Red Bull. Ej, nej. Vi prøver. Vi ved ikke, om det smager godt i en smoothie. Okay. Og den bliver åbnet her. Prøv at sætte jer til det her. Rolig, det skal ikke være for tynd. Nu er der to ting tilbage, og det er altså blåbær og øl. Så lad os se, hvad pigerne de får. Det er øl. Det er øl! I har trukket en joker, og det er ølen. Værsgo. Det er lidt smudigt, men det er faktisk en rigtig god øl, det der, vil jeg lige sige. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Nej, det bliver altså bare godt, det der, Just. Det kan jeg bare mærke. Hvor meget skal der i? Jeg kan ikke engang komme igennem ketchupen. Ej, ja, vi sådan der, jeg tror den er god der. Og så fordi pigerne de startede, så er det altså vores tur, og der er altså kun én sted tilbage, og det er blåbær. Det er blåbær. Så får vi nogle blåbær ned i, og blåbær, det er altså noget vi godt kan lide. Nu har vi altså fået blandet vores smoothie her, som I kan se. Så ser det altså rimelig forskelligt ud. Vi har også meget rød i det. Vi har en pigefarve. Det er sådan en rigtig menstruationsfarve. Det lugter af en blanding af øl og metal. No! Så er det altså tid til, at vi skal få lavet vores smoothie, og vi har allieret os med sådan en kæmpe stor blender her. Rebekkas blender hjemmefra. Ja, tak for lånen. Det er også min lemmer. Ja, det hele er dit, faktisk. Men i hvert fald, skal vi ikke bare få blendet nogle ting? Så bare i med den. Ej. Ej. Ej, for satan, mand. Øv. Ej. Ej, for satan. Det er godt nok. Ikke luk ned i den. Ja, og så er det rundt. Og brug. Så er du bare nede med det. Ej, hvor er det dejligt. Lille klumper i. Jamen altså, skål for det, piger. Ja. Rebekka, hun er altså på sådan en slikku her, hvor hun ikke må spise noget slik eller chips eller noget. Og som I så tidligere, så er der altså kommet ostepops i. Derfor har vi lavet en lille regel for Rebekka, det er, hun må altså putte den i munden, lige skulle det rundt i munden, og så må hun spytte det ud igen. Og Jos, hun bunder selvfølgelig glasset, ikke? Ja, hun glæder sig. Jeg tager en god slurk ind i min mund, og så må jeg først spytte ud, når Jos... Så sluk det hele. Mm. Kom så, ned med det. Skål! Ja, skål. Åh, oh, er den skal god? Skal er den god eller hvad? Åh, mm. Oh. Mm. Det synes jeg ikke er så slemt. Nej, nej. Man kan også lige smage ostepops lidt. Mm. Ja, det er min frokost, det her. Ja, jeg må ned med det. Det smager med kral og sprøjt. Gemmer resten til senere. Ja, vi gemmer resten, ikke? Husk at skrive 1, 2, 3 ned i kommentaren, hvis I kommer ud og laver en smoothie til jer. Så kan vi lave den lige så god. Så er det simpelthen blevet mig og Oscars tur til at blende vores smoothie. Vi har altså tydelig agurk, vi har banan, mango, pølser, og så har vi blåbær. Ej. Og så en Red Bull selvfølgelig. Er vi klar? Lige med det. Ej, vi skal ikke sprøjt hen på. Ej! Ej, bananen sidder fast. Yes! Oh. Det er bare helt sort hernede. Okay. Er I klar? Klar. Take off! Altså hånden på. Nej. Ah. Det ligner en rigtig smoothie, faktisk. Åh, fy for s***. Wow! Ej, der var klumper. Ej. Ad den hele pølse, der lå der, eller hvad? Hvor appetit, drenge. Skål! Er du klar? Ja. Jeg gør det først, så. Ej, det var da ikke en meget lille tår, det der. Meget lille tår. Wow! Oh, jeg kunne ikke engang lade som om jeg godt kunne lide den, som du gjorde. Det smager som det lugter, altså virkelig klart. Syltede agurker og energidrik, det kan man bare smage fuldt ud i den her. Fordi det her er vores video, Elias. Fordi vi har udsat penge for det her, så skal vi bunde det der glas. Wow, okay. Ej, han er ved at brække sig. Men i hvert fald så var det alt for den video her. Tusind tak fordi du har set med. Hvis du godt kunne lide den video her, og hvis du gerne vil se pigerne på kanalen igen, så husk simpelthen også. Så hvis du gerne vil se pigerne på kanalen igen, så husk at smide videoen en like her. Og så har vi også lavet en video over på pigernes kanaler. Det kan altså tjekke ud hernede i beskrivelsen. Og så må I simpelthen bare huske at subscribe til kanalen, hvis I ikke har gjort det, jeg ser her til. Så ses vi altså bare i næste video. Vi ses. Hey.